Hej. Først vil jeg sige, at jeg er ked af, at jeg ikke kan være med til den her inspirationsdag. Jeg ville rigtig gerne have været en del af et så godt arrangement. Tak til Hvidovre Frimenighed for at tage initiativ til det. Jeg synes, det er en vigtig sag. Grunden til, at jeg ikke kan være med, er, at jeg for 3/4 år siden blev inviteret med til en reunion med koret Primus, som jeg har været sanger og musiker i for efterhånden en del år siden. Så mens I sidder i Nordvestkøbenhavn, så står jeg altså nu og synger lovsange og gospelsange fra dengang i 90'erne. Jeg havde godt nok ikke troet, at jeg i en alder af 39 år skulle medvirke ved et arrangement som Syng den igen. Men når jeg og sikkert også I tænker 25-30 år tilbage, så må vi jo nok sige, at vi har rigtig mange sange siden i hukommelsen, som har betydet noget for os. Det er livsbekræftende og fornyende at synge nye lovsange, men så er det også samtidig noget trosbekræftende ved at synge ældre sange. Så lad os endelig holde fast i at mødes om både nye og gamle sange, ikke for nyhedens interesse, ikke for at fremkalde en særlig nostalgifølelse, men fordi nåden er ny hver dag, og budskabet om, at Jesus sætter fri fra synden, er lige aktuelt nu som for 350 år siden. Jeg hedder Christian Engmark. Jeg er 39 år. Jeg er gift med Sara. Vi har 2 børn. Lukas på snart 10 år og Astrid på 7 år. Vi bor i Helsinge. Jeg er læreruddannet og har arbejdet som efterskolelærer i 11 år, før jeg blev ansat af LM. Jeg spiller selv en del musik, blandt andet med bandet Nordlyd, og jeg har også før arbejdet med kor, blandt andet som korleder for ungdomskoret Relief i Hillerød, og altså også som sanger og musiker i Primus. Med den her korte video vil jeg gerne gøre opmærksom på, at jeg er jeres konsulent inden for musikarbejdet. Jeg er eneste ansatte i den arbejdsgren, som vi kalder LM Musik. I torsdags startede så den nye børnemusikkonsulent Simon Bartholdi, hvis primære opgaver bliver at opmuntre til sangglæde i LMBU, altså Luthersk Missions børne- og ungearbejde. Og LMBU ønsker at nå længere ud med evangeliet til nabobørn og klassekammerater igennem sang og musik. Så jeg glæder mig over at nu have fået en kollega, det er historisk, og jeg fryder mig over LMBU's prioritering i det her. Så derfor, hvis I har behov for at få inspiration, blive smittet af ægte sangglæde, så inviterer Simon ud. Han kan være med til at give jeres børnearbejde et boost. Jeg vil efter Simons ansættelse nu primært tage mig af voksenarbejdet. Så hvad kan I egentlig bruge mig til i jeres menigheder? Ja, egentlig så vil jeg være varsom med at diktere, hvad I kan bruge mig til. Min hjælp kan opstå af et aktuelt behov, som I har. Jeg er ansat af Landsforeningen LM, og jeg har derfor mulighed for at bruge af nogle ressourcer, som I ude i kredse og menigheder måske ikke selv har. Jeg har adgang til en del kontakter inden for LM, kredsformand, LMU-formand, og jeg er i gang med at opdatere en database med lovsangsledere, musikere og sangere i LM-regi. Jeg betragter mig selv som leder af et LM-netværk, der arbejder med musik i kirker og missionshuse. Og derfor har jeg også brug for jeres input. Hvad ser I af behov? Hvad er der behov for at udvikle lige nu og forbedre? Hvilke faldgrupper møder I? Og så videre. Det hører jeg gerne om, og vil på den måde prøve at være en samlende faktor for hele LM-landskabet i musikarbejdet. Jeg tager gerne ud og underviser i lovsangsledelse, bandledelse, Bibelens syn på lovsang osv. Er der nogen af jer, der går med tanker om at starte et kor? Vil jeg også gerne være inspirator til det. Jeg har en del undervisningserfaring fra min tid som efterskolelærer.
og kan rigtig godt lide at komme ud og guide og vejlede. Vi lærer nogle nye sange, så tager jeg gerne ud og lærer dem sammen med jer. Jeg har før kommet nogle timer før et møde eller en gudstjeneste og lært nogle sange igennem med lovsangsbandet, og så sunget dem senere på dagen sammen med menigheden, og på den måde hjulpet dem til at udvide repertoiret. LM Musik udgiver musik i form af noder og lyd. LM Musik er et registreret pladeselskab. Det vil sige, at vi kan udgive musik på CD eller andet relevant lydmedie. Vi har også mulighed for at udgive på streamingstjenesterne som iTunes, TDC Play og Spotify osv. I foråret udgav vi den her CD, en børne-CD, en fantastisk påske, som er en fortælling om drengen Eli på 9 år, der er vidne til Jesu lidelseshistorie. Og igennem fortælling, indtalt af Bakkens Pjerrot, og 11 gospelsange fortælles påskebudskabet altså i børnehøjde. Det har været et privilegium at arbejde med sådan et projekt, et dejligt, konkret, målrettet projekt. Og i den forbindelse kan jeg også sige, at jeg tilbyder at tage ud til jeres børneklub eller kor, og holder gerne en lille koncert med nogle af de her sange. Jeg forsøger at inddrage børnene i nogle af dem, og så får de så det meste af Elis historie. Måske en idé til påske hos jer. Vi budgetterer med at kunne udgive et album om året, så vi står på den måde klar til at hjælpe også små lovsangsgrupper, hvis de har materialet til at kunne udgive deres sange. Jeg prøver at opsøge mulighederne rundt omkring i hele landet. Hvor er der nogen, vi kan hjælpe? Hvem skal vi give en lille håndsrækning med at komme ud med sangene? Men jeg modtager selvfølgelig også gerne et tip fra jer, hvis I kender nogen, der skal hjælpes lidt på vej med deres musik. Eller nogen, som måske skal guides på en eller anden måde. Når vi når derhen til en egentlig udgivelse, så kan jeg hjælpe med budgetlægning, projektering og involvering af relevante personer, producer, teknikere, trykkeri osv. Udover lydudgivelser skriver jeg også noder på webbutikken Nodebasen. Det er et samarbejde mellem IM og LM. På nodebasen.dk ligger der over 700 sange til download. Det koster typisk mellem 8 og 12 kroner at downloade en sang. Og der er rigtig mange kategorier lige fra traditionelle korarrangementer til børnegospelsange. Men også en del nyere lovsange. Helt aktuelt vil jeg gøre opmærksom på 14 nye sange, som egentlig er et tillæg til Fællessang 3, altså sangbogen. Konceptet hedder Fællessang Plus, og der er nogle gode oversættelser iblandt af blandt andet Aaron Keyes og Chris Tomlin og Laura Story. I hvert fald hendes sang Velsignelser, eller Blessings, som den jo originalt hedder. Så jeg kan godt anbefale, at I lige tjekker det ud. Man kan købe hele pakken for 150 kroner til download, eller man kan købe sangene enkeltvis til 12 kroner stykket. Hvis du har skrevet en sang, som du ønsker at få udgivet, så send en mail til mig med en demo, en tekst og eventuelt et nodeudkast, så vil jeg sende den videre til bedømmelsesudvalget og arbejde på at få den udgivet på Nodebasen. Hvis du og din musikgruppe mangler en korstemme, eller en fløjtestemme, eller noget lignende til en sang, så spørg mig også gerne om hjælp til det. Det kan jeg sagtens sidde og bruge min arbejdstid på at lave, for det kan komme andre til gavn, og så kan vi udgive det på Nodebasen. I forhold til sociale medier, så administrerer jeg LM Musiks Facebook-side. Den vil jeg anbefale jer at synes godt om. Den er vores fælles platform. Der kan vi dele erfaringer og meninger, og gøre hinanden opmærksom på nyudgivelser og arrangementer, som kunne være interessante for andre LM'er. Mit ønske er at have en musikalsk nyhed om ugen, et eller andet sted fra LM-landskabet.
Derudover har LM Musik en fælles Facebook-side med Indre Mission, som hedder Worship Today. Nogen husker måske vores fælles lovsangskonference med samme navn. Vi har jo desværre oplevet, at markedet for en stor lovsangskonference i Danmark, planlagt af IM og LM, ikke er så stort. Så vi må prøve at tænke i andre baner. Jeg tror mere på det regionale arbejde, og det er I jo netop lige nu med jeres inspirationsdag pionerer for. Men vi har altså beholdt domænet, og altså Worship Today, og det er altså nu LM Musik og IM Musiks platform til at gøre opmærksom på nyskrevne sange fra IM og LM'er. Og konceptet går ud på, at i al sin enkelhed skrevne sange bliver præsenteret. Nye sange bliver præsenteret ved hjælp af små videoer, og der ligger tekster og eventuelle noder frit tilgængeligt. Men det er altså videodelen, der er det primære i det. I har også mulighed for at søge om at få en sang lagt op på Worship Today. Så vil vi i fællesskab få produceret en video til sangen. Jeg arbejder i øjeblikket på LM Musiks nye hjemmeside, hvor man kommer til at læse om vores arbejde. Jeg arbejder blandt andet på, at man skal kunne hente inspiration til f.eks. lovsangsledelse og mødeledelse. Derfor vil jeg spørge, om der eventuelt skulle være nogen af jer, der har skrevet små artikler om det emne. Så vil jeg gerne publicere dem på siden, så andre kan få glæde af dem. Og hvis nogen af jer efter den her inspirationsdag i dag vil skrive lidt om jeres erfaringer og gode idéer i jeres funktion som musikere, sanger eller mødeledere, så vil jeg gerne samle det til andres inspiration. Til sidst vil jeg nævne den lille gruppe, der står bag mig i det daglige. LM Musik har en bestyrelse. Det er en gruppe musikfolk, som er mine sparringspartnere. De udtænker de lidt mere overordnede idéer, tanker omkring musikarbejdet i Danmark, og jeg forsøger så at være deres praktiker. Vi mødes cirka 4 gange om året, hvor vi snakker om afholdte arrangementer, kommende arrangementer og planlægger udgivelse osv. De har også den funktion, at de er med til at bedømme sange til udgivelse, som jeg nævnte før. Står I og tænker, at I har et eller andet emne, I synes, vi skal tage op, så skriv til mig, så bringer jeg det videre, og så tager vi det op til et møde med bestyrelsen. Jeg håber, at den her lille præsentation kan give jer lidt idéer til, hvordan I kan bruge mig. Jeg elsker græsrodsarbejde, jeg elsker lokale initiativer, og jeg bifalder det, I gør for jeres menigheder, og hvilken indflydelse det får for musikarbejdet i LM på landsplan. Jeg håber, jeg kan være med til at udbrede det arbejde, I gør, så det også kan komme andre til gavn, og så det kan ære Gud mere. Det er trods alt hele formålet med det. Endnu en gang tak for det arbejde, I gør. Gud velsigne jer. Hver især, og må han inspirere jer til mere sang og musik. Fortsat god inspirationsdag. Hej hej.